Hej, mit navn er Kit, og jeg er køkkenchef på restaurant Namme her i Aalborg. I dag vil jeg vise jer endnu en ret, I kan lave for billige penge. Som sagt, vi kender det alle sammen, det sidste på måneden, eller du har haft en for vild bytur. Jeg har selv været der, da jeg var på SU. Det var godt nok dem her, jeg levede af, og ris med æg. Men i dag vil jeg vise jer en dejlig wokret, du kan lave på minutnudler. Få det til at shine, pimpe den op, og så den ser lidt dyr ud. Vi har minutnudler. Der er masser af forskellige smage og mærker, men det her det er den bedste. Det er creme tom yam suppe. Men i dag skal vi lave en tør en. Vi skal lave en wok med det, men vi skal stadig bruge smagen dertil. Så har jeg bare set, hvad jeg har i køleskabet her på Namme. Jeg har noget kogt grisebryst. Æg, det er altid vigtigt. Det er også noget af det bedste, der findes. Det. Og så er der lille urtemix her med lidt forårsløg, koriander og rødløg. Det er bare, hvad I har derhjemme i køleskabet, og jeg har bare brugt, hvad vi har her på Namme, som jeg synes kunne være godt dertil, så det er kun fantasien, der sætter grænser. Det er en meget nem proces, det her, men vi kan få det til at smage så godt. Vi skal bare lave en wokret, stik de nudler. Så vi starter med at koge nudlerne, uden smagen selvfølgelig. Vi skal bare have vand op til at koge nudlerne i. Det er generelt set det er lige meget, hvor meget vand vi bruger, fordi vi sigter det fra til den her ret. I al den tid, jeg har kogt nudler, så har jeg faktisk aldrig tid på det. Men du kan se på det, når klodsen begynder at give sig af sig selv, så er nudlerne klar. Så er nudlerne klar gjort. Så skal vi have gang i en wok. Hvis I ikke har en wok, kan I bare bruge en almindelig pande. Det er bare på fuld varme. Lidt olie på panden. Og så skal vi have æg og kød over. Jeg rører i det, så det bliver sådan en røræg-agtigt. Og så kommer kød i. Så kommer jeg mine nudler i. Så lader lige det stå og starte. Så kan vi jo putte de her smage i. Altså, nu har jeg jo østerssauce og soja og sådan noget her. Men hvis I ikke har, så er det også fint nok bare at komme de her smage i. Og så er det bare med at stege det hele og blande alle smagene rundt. Med mindre du putter rå kød i, så skal det have lidt længere tid, men ellers så er det bare 1 minut på panden med det hele, så er det klar. Du kan også putte grøntsager i wokken. Jeg anbefaler broccoli, og hvis du nu vil have det. Men her har vi bare taget det, jeg har lidt på Namme fra, lige for at få det til at se lidt pænt ud. Så er den klar. Jeg har taget, hvad vi havde her på Namme, men som sagt, I kan putte hvad som helst i. Og det koster næsten ingenting at lave, så værsgo.